Lotto, casino, enarmede tyveknægte og odds er alle spil, hvor man kan satse kolde kontanter og håbe på at få endnu flere tilbage igen. På de fleste online-sider skal man logge ind med NemID for at sikre, at man er fyldt 18 år og dermed kan spille lovligt. Men der gemmer sig en underverden på nettet i forbindelse med computerspillet Counter-Strike Go. Herinde der er $2.300, ikke særlig meget. Og der står også, at man skal være 18 år for at bette herinde. Men alligevel, folk de tjekker bare ind, som om at der står ingenting, og så går man bare i gang. Man må ikke udbyde online gambling til børn under 18 år. Det amerikanske spil Counter-Strike er et skydespil, hvor terrorister kæmper mod antiterrorister om at vinde krigen. De forskellige våben kan pyntes med såkaldte skins, en form for camouflage til de enkelte våben. Skins, som kan være op til 15.000 kroner hver. Det er disse skins, som man kan gamble med for at vinde penge, som man senere kan hæve i kolde kontanter. Og gambling med skins er særligt udbredt blandt børn og unge under 18 år. For at finde ud af, hvor mange børn, der egentlig gør brug af de her gamblingsider, så har vi været ude at lave en undersøgelse, der skal dokumentere omfanget af det her problem. Og det viser sig faktisk, at det er en lidt større underverden, end man måske lige går og tror. Men det vender vi tilbage til senere i udsendelsen. Du kender måske rouletten. Et af de spil, hvor man kan veksle sine sætoner til rigtige penge. Og det samme kan man sige om skins i computerspillet Counter-Strike Go, hvor du altså også kan hæve dine skins i kontanter. Enten via hjemmesider, der for en vis procentdel af beløbet overfører pengene, eller ved at sælge sine skins til andre spillere via eksempelvis Facebook med hurtig betaling over MobilePay. Og gambling er en funktion, mange unge under 18 benytter, når de spiller Counter-Strike Go. En af de unge, der gambler, er 15-årige Alexander Signora. Han sidder hver dag op til 3 timer og gambler på forskellige sider på nettet. Her kan han vinde store penge på kort tid og tabe dem lige så hurtigt igen. Det der er sjovt, men når vi vinder, så har vi det virkelig sjovt over det, og vi føler, at nu har vi opnået noget, det vi gerne vil have, at vi vinder nogle skins, til en værdi af måske mange penge. Og det synes vi er virkelig fedt, og det giver sådan en adrenalinkick. Nu kan vi se, nu vandt han $1.700, fordi han lagde så meget ind. Og ham, der tabte 500, han må så sidde og være sur lige nu, fordi han tabte $500, det er jo klart. Alexander Signora er langt fra den eneste unge under 18 år, der gambler ofte. Vi har fordelt et spørgeskema i Facebook-gruppen CSGO Danmark, der har over 30.000 medlemmer. Her fik vi 794 svar fra børn og unge mellem 10 og 17 år. Ud af de næsten 800 svar siger 96% af de unge, at de har prøvet at gamble med skins. 46% gambler en gang om ugen eller oftere. En fjerdedel af de 10-17-årige svarer, at de har tabt mere end 1.000 kroner på at spille. Tilsvarende har en tredjedel vundet mere end 1.000 kroner. Og det er det også let at tilgå hjemmesiderne, selvom fødselsdatoen langt fra siger 18 år. På de fleste hjemmesider er der ingen kontrol med spillernes alder, og nogle steder skal man kun sætte et lille flueben, og så kan man gå i krig med gambling. Der står her, I agree ved et eller andet, og jeg confirmer, at jeg er over 18 år gammel. Og det trykker man altid bare agree til, men når aldrig jeg læste det der. Jeg har aldrig nogensinde læst, at stå 18 år gammel før nu, og så trykker jeg confirm, og så går jeg ind på siden og ved dig. Flueben eller ej, der er tale om gambling, når de unge satser skins i de tombola-lignende puljer. Det forklarer Henrik Norsk, der er advokat og dagligt rådgiver spiludbyder og online casinoer om dansk lovgivning. Hvis der er indsats, og der er tilfældighed, og der er præmier, som er alt sammen er penge værd, så er det lotteri efter spilleloven. Altså, man må ikke udbyde online gambling til børn under 18 år. Man skal vise, at man i forbindelse med login, både ved registrering og generelt, er sikker på, at man ved, hvad man har med at gøre. Man skal sætte blandt også sætte systemer op, som sikrer, at børn under 18 ikke kan komme til at spille på siden. Jakob Lindet er leder ved Forskningscenter for Ludomani på Aarhus Universitetshospital. Han har forsket i ludomani i mere end 12 år. Og ifølge ham kan det få konsekvenser for børnene på sigt, hvis de tidligt i deres liv er blevet bidt af at spille om penge på nettet. Jo tidligere man begynder at spille og spille om penge, des større er risikoen for, at man senere hen i livet udvikler ludomani. Så typisk så vil vi se, at børn helt ned i 10-12 års alderen, der starter med at spille om penge, de har altså en øget risiko for at udvikle ludomani senere hen i livet. Det kan betyde mange ting, at man begynder at spille om penge tidligt i livet. Noget af det, som vi tror gør sig gældende, det er, at når man begynder at spille på et tidspunkt, hvor man egentlig ikke har begreb om penge, så kan det være vanskeligt at få begreb om penge. Så kan det være vanskeligt ligesom at vide, hvad pengene er værd. Og det betyder, at hvis man tidligt i livet tillægger sig vaner, hvor man
spiller for nogle tal, der er på en skærm, og egentlig ikke rigtig er i stand til at omsætte det til, hvad betyder det så i redde penge. Så kan man senere hen i livet have det samme problem, altså at økonomi, det er bare nogle tal, der står på en skærm. På gamblingsiderne er det både muligt at gamble med skins, man har vundet i spillet, eller ved at indsætte egne penge via kreditkort. Ifølge Alexander Signora gambler de helt unge uden kreditkort også, og måske endda for forældrenes penge. Sådan ned i alderen omkring 12-13 år, der har jeg nogle venner, der ser min stream, som ønsker penge i fødselsdagsgave til deres Steam-account, hvor de så overfører en masse penge til deres Steam-account og køber skins for og ved dem ikke. I 8. X på Viup-skolen kender man også til gambling i forbindelse med Counter-Strike. Her har 6 ud af 7 af de Counter-Strike-spillende drenge i klassen nemlig prøvet at gamble med skins, og nogle gange med store tab. Ja, jeg har gjort det rimelig tit, men jeg er sådan stoppet med det nu, fordi jeg har faktisk tabt rigtig mange penge. Der var en gang, hvor jeg satsede sådan 35 kroner, og så vandt jeg 1000 kroner, fordi det var sådan en dyr kniv eller sådan noget. Og så næste dag, så bitter jeg den væk, og så tabte jeg den. En af de danske sider, hvor mange unge gambler med skins, er på csgoSkindraft.com. Indehaver af siden Bjarke Hansen ved godt, at han bidrager til udviklingen i gambling blandt unge under 18 år. Der er mange, der er under 18, der har adgang til det, og det er jo egentlig heller ikke helt rigtigt, altså det burde de ikke have. Altså, der er ingen tvivl om, at de primære brugere på min side, de ligger alle sammen under 18. Jeg vil sige, at ansvaret, det placeres selvfølgelig ved dem selv, men det placeres også ved os, det er der ingen tvivl om. Det er også der går ud og vælger at lave den her side, og vælger at køre det her op. Og vi har måske ikke rigtig taget stilling til det, dengang vi lavede det. Men det er en af de ting, vi er begyndt at tage rigtig meget stilling til. Ifølge Jakob Linnet skal der en helhedsindsats til, hvis man skal forebygge gambling blandt børn og unge. Jamen, der er mange forskellige måder, som man kan sætte ind på. Selvfølgelig så kan man oplyse, og man kan forebygge. Der er selvfølgelig også et reguleringsmæssigt aspekt af det, som hedder, hvad vil vi egentlig tillade, at der er på internettet, og hvornår er noget lovligt, og hvornår er noget ulovligt. Og endelig så er der jo så det ansvar, man har som forældre til at have en nær og fortrolig dialog med sine børn om, hvad er det egentlig, at der foregår på internettet. Alexanders mor ved godt, at sønnen tit bruger meget tid på at gamble. For hende er det ikke et problem, men hun kan godt se risikoen ved det. Altså, jeg synes, det er helt okay, hvis man har råd til det. Og hvis man sådan følger lidt med i det. Men jeg kan godt se problemet, hvis børn de er yngre, og forældrene ikke vidste det. Nu ved jeg, hvad Alexander han laver, og ja, jeg synes, det er okay. Det har efter adskillige henvendelser ikke været muligt at få en kommentar fra Spillemyndigheden, som er den myndighed, der holder opsyn med pengespil på nettet. Ligeledes har vi fået afslag på ansøgning om aktindsigt i dokumenterne mellem Spillemyndigheden og Counter-Strike Go. Derfor har vi heller ikke kunnet spørge Spillemyndigheden, om de vil gribe ind over for problemet, og om de er opmærksom på, at der dagligt foregår gambling blandt unge på nettet. Indtil videre er der så stadigvæk frit slag for børn og unge under 18, der vil gamble om både store og små pengebeløb på nettet.